Hej, og nu skal vi sådan set, vi vil egentlig, nu skal vi lidt ind på Boninho. Magnus han er kommet, og nu skal vi sådan set bare lige kigge lidt på Boninho her i Superligaen. Så nu skal vi lige finde ud af her, han er jo altså topscorer, det er jo altså lige nu Lucas Balvis, der har scoret 11 mål, og han scorer altså hver 95. 20. minut. Så, og Boninho han ligger lige efter med 9 mål, og han scorer altså hver 109. minut. Han scorer tit, og han er en topscorer, så der er mulighed for, at han scorer i dag, og det tror jeg også. Så det sidste, der scorer han altså 2. Men der er ikke rigtig nogen spiller for... jo, der er lige en her for Hobro. Det er altså Georg Maron. Det er, han har scoret 4 mål. Han har scoret de 4 mål på 128 minutter i alt. Ja, så lige nu, Boninho, han skal altså score 3 mål for at komme op og blande sig med Lucas Balvis, og så skal han score rimelig hurtigt i kampen. Jeg tror, at de glæder sig. Tror du ikke også, Magnus? Jo, jeg tror, det bliver en meget lige kamp her. Men der er ikke stor tvivl. Nordsjælland vinder nok over Hobro. Ja, fordi vi har jo nemlig også fået nogle spillere, der er udtaget til Hobros trup. Og det er altså, vi har dem lige her på vores lille kort her, så vi lige kan se det. Det er Mads Justesen er udtaget, Quincy Antipas, Martin Mikkelsen, Mikkel Bækman, Mads Jessen, Jonas Damborg, Kasper Poulsen, Jesper Rask, Anders Egeholm, Morten Bæk Andersen, Jesper Bøge, Marlon Gjorg, Thomas Hansen, Jakob Tjørnlund, Tidaan Saan og Rasmus Lene Christensen, Adam Tambora, nu skal vi lige se her, John Ben Park, Mathias Bazan, Gøtjen Kaja og Alexander Nybo. Det er altså de spillere, der er udtaget for Hobro til dagens kamp mod Nordsjælland også. Så kender I også dem. Men en af dem, vi selvfølgelig også lægger meget vægt på, som vi har gjort her de sidste kampe, hvor de sidste gang de har spillet, det er selvfølgelig også ham her med Justesen. Hovedstødstærk, vinder mange dueller. Ham og Boninho, det må jeg bare sige. Jeg har jo i dag skulle finde ud af dagens duel, og den har jeg altså sat Boninho og Justesen til at tage. Det er dagens duel. Hvad siger du, Magnus? Lyder det ikke okay? Jeg tænkte også, hvis Joshua John kommer ind, han ville også kunne kæmpe lidt med Justesen. Han er en hurtig fyr og scorer også mod OB og har gode muligheder også for at overløbe deres backs. Men Nordsjælland, de skal være kompakte i deres defensiv for at vinde i dag, men jeg tror, de har selvtilliden til at vinde. Men vi skal selvfølgelig også over og tale lidt om Hobro, og det altså den her Superliga-klub, der fik en glimrende start. Første år de kom til Superligaen, men de er kommet rigtig skidt fra start med kun 8 point og et målscore på -20 efter 14 kampe. Det er altså en virkelig, virkelig skidt statistik for Hobro. Hvis vi lægger den ned. Men her på kortet står der, at Nordsjælland, hvis de vinder i dag, så kommer de op og kæmpe op med 5. pladsen. Men vi glæder os til kampen i dag, og så vil der selvfølgelig også være noget live opdatering her på kanalen. Så følg med. Men bunden den er tæt, og hvis så Brøndby de slår til i morgen, jamen så bliver det tæt op i toppen, og Nordsjælland kan blande sig, hvis de får de 3 point i dag. Nu, der skal vi jo faktisk til at snakke om FCK og Brøndby, for de skal jo spille i morgen. Ja, og der har du fået til opgave at finde ud af dagens duel. Hvem har du sat til dagens duel? Jeg har sagt, jeg skal lige finde det her på kortet. Ja, imens skal jeg altså lige sige, at den bliver spillet på Brøndby Stadion i morgen kl. 6, så det er altså derby. Dagens duel, Magnus, hvem har du sat den til? Den har jeg sat til Piri og Cornelius. Ja, det lyder også godt. Der er mange dueller i sådan en kamp også. Der vil selvfølgelig også være noget live opdatering. Ja,
Og dommeren, det er altså Mads Christoffersen i morgen. Den spiller på Brøndby Stadion. Thomas Frank og Ståle Solbakken, ja, de er sure på hinanden inden kampen, og efter kampen, så er der en af dem, der er lykkelig over at have vundet derbyet. Brøndby, det må man bare sige. Brøndby vandt 1-0 senest, så blev den 0-0, og FC København har vundet 3-1, så alt i alt, så er det faktisk meget lige. FCK har vundet en gang i de seneste 3 opgør, og Brøndby har vundet en gang i de seneste 3 opgør, og de har spillet uafgjort en gang i de seneste 3 opgør. Så det er en meget lige kamp. Og så har vi selvfølgelig også en meget spændende kamp i morgen. Barcelona mod Villarreal. Ja, det bliver en meget tæt kamp, men det er ikke stor tvivl. De fleste tror nok, at FC Barcelona de vinder. Ja, og der har jeg jo altså fået til opgave at tage dagens duel, eller tage den duel der, og jeg har altså sat dagens duel, det bliver, Neymar mod Roberto Soldado. Fordi Soldado, han er god i den ene ende, han er oppe ved angreb, han er jo angrebsspiller. Han er god til at score mål, men det er Neymar også, så jeg tror, der vil være en duel der om, hvem der kan score hurtigst, og så går forsvaret ned, og så kan han så banke flere mål ind. Det tror jeg. Ja. Så vil jeg bare fortælle, at de spiller på Camp Nou, og så er det Carlos Gomez, der tager den her kamp fløjter fra start til slut. Og det er Luis Enrique og Marcelino, der er meget sure på hinanden før, men så er der en af dem, der er meget glad efter. Ja, og vi har altså også en gennemsnitsalder på Barcelona. De er ved at få et ældre hold nu. Deres gennemsnitsalder, det er altså 28,3 år. Og Villarreal, det er 26 år. Der er 2 hold, der har mange veteraner, så jeg tror også, det bliver en duel med en kamp med mange dueller. Så ja, vi glæder os, men ellers så vil vi lave noget live opdatering på Nordsjælland mod Hobro. Og så vil jeg også bare sige her til kampen, de sidste 3 kampe har Barcelona vundet. Og så har vi også en kamp her, der hedder Liverpool Crystal Palace, som jeg også lige vil snakke lidt om. Altså Liverpool, man kan vist godt afsløre, at Liverpool har ikke haft den bedste start her i Premier League. Den er okay, men det er ikke den bedste. De har ikke rigtig fået Benteke i gang endnu. Danny Ings blev skadet, var ellers god. De skal op i gear, men hvis de kommer det, jamen, så kan de godt slå Crystal Palace, og det tror jeg også. Og du har lavet dagens duel, det er Coutinho. Jeg tænker lidt, det er Coutinho og Zaha. Ja. Men det lyder godt, og ellers så er vi sådan set tilbage med startstillinger med Hobro og Nordsjælland. Den går i gang. Så vi ses. Bliv hængende på kanalen. Og så ses vi til kamp start.